I dag skal vi lave en lille øvelse, hvor du skal blive bevidst om det, der hedder chakra, som er de steder, energisteder, hvor dine følelser, din fysiske krop og universet mødes ind i dig. Nu bringer opmærksomheden hele vejen ned til dit sæde. Hele vejen ned til området under dine kønsorganer, der hvor der sidder noget, man på dansk kalder mellemkød eller mellemgulv. Bring opmærksomheden hele vejen derned. Du kan tage nogle åndedræt hele vejen derned, hvor du på indånding forestiller, at du kan trække dig hele vejen ned til bunden af kroppen. Og udånder gennem munden. Forestil dig, at du kan se området indefra, og at der dernede er en rød, lysende kugle. Smuk roterende rundt i urets retning med røde farver. Og lad den røde farve sprede sig ud til dine baller, og hele vejen ud i dine ben og ned i dine fødder. Og så siger du til dig selv en indre stemme til det her område. Tak fordi du hjælper mig med at mærke jorden og føle tryghed, selv når jeg ikke beder dig om det. Tak. Tag endnu et par åndedræt ned mod området i dit rodchakra og se den røde farve og mærk en fornemmelse af taknemmelighed. Bring så din opmærksomhed hele vejen til området ved din livmor, området lige bag ved din navle og under din navle. Lige under navlen forestil dig en orange kugle. Se lige den farve af orange, der kommer til dig. Træk vejret hele vejen ned i området. Og se den smukke orange farve sprede sig ud til hele din livmor, hele dit underliv og alle dine kønsorganer. Og så siger du til den orange farve. Tak, fordi du forbinder mig med alt, der er. Selv når jeg ikke beder dig om det. Tak. Så ser du hele dit sakrale chakra. Orange, fyldt med lys i hele området og træk vejret lidt ind i det. Bring nu din opmærksomhed op til midten af din mave, lige der hvor ribbenene mødes, og så lige et par fingre under, så midten af din mave, over navlen og under brystkassen. Find det sted, hvor du kan mærke mest i området. Hvis det er svært, så lægger du bare en hånd derhen. Træk vejret ind i området. Og
forestil dig en gul kugle ved midten af din mave. Se den gule farve sprede sig hele vejen i din mave og ud i dine lunger og ind i hele maven. Hele vejen ind i din lever og op mod dine nyrer. Og så siger du til den gule farve ind i dig selv efter mig. Fordi du gør mig stærk til at stoppe med at vælge andre først frem for mig selv. Tak fordi du hjælper mig med at vælge mig selv først. Også når jeg ikke beder dig om det. Tak. Se den gule farve sprede sig ud hele maven. Og træk vejret ind i solar plexus chakra. Mærk nu forbindelsen mellem solar plexus, den gule farve, den chakrale chakra, den orange farve, og dit hovedchakra, den røde farve. Nu bringer opmærksomheden op til midten af brystet, midten af din brystkasse. Hele vejen ind i midten af brystet og træk vejret derind. Og forestil dig nu en grøn kugle, der lyser en smuk grøn farve og fylder hele dit bryst op med en grøn farve. Se den grønne farve for dig inde i brystet. Lad den sprede sig ud i det øverste af dine ribben, lungerne og hæverne op til bagsiden af lungerne og ind i hele området ved dit hjerte og dine bryster. Hele vejen op til kravebenet og ud i armen. Og så siger du efter mig. Tak, fordi du hjælper mig med at modtage kærlighed og give kærlighed ubetinget. Også når jeg ikke beder dig om det. Tag nu en dybe åndedræt helt ind i hjertet. Bring din opmærksomhed ind i din hals. Højeste visdom.
din højeste visdom rent. Selv når jeg ikke beder dig om det. Tak. Træk vejret ind i halsen og forestil dig den blå farve spredes over hele din hals. Mærk nu den blå farve i halsen. Grøn farve på brystet, den gule farve i maven, orange nede i underlivet og rød hele vejen ned i benene hele vejen mod fødderne. Mærk den ro, der er i hele kroppen, den varme eller kulde, der kan være i din krop. Alle dine chakra, der arbejder for dig, er helt uden at du beder dem om det, bare fordi du er her. Vend nu din opmærksomhed til området mellem dine øjenbryn. Dit tredje øje er her. Forestil dig, at du kigger ud gennem det område, som om der er et lys her, en lille kugle af violet lys. Og lad det skinne inden for området mellem øjenbrynene og frem foran dig. Og se den lille kugle rulle rundt inden mellem øjenbrynene. Og så siger du til området efter mig. Tak fordi du hjælper mig. Med at mærke min intuition, med at se min sande vej, selv når jeg ikke beder dig om det. Tak. Og træk vejret dybt. Og bring opmærksomheden op til området mellem dine øjenbryn. Og lad farven sprede sig ind i midten af dit hoved, ind i dine øjne og ud i dine ører. Bring opmærksomheden til toppen af dit hoved. Forestil dig en krone af lys i regnbuens farver, der lyser ud til alle sider, op mod himlen. Hvis du ikke kan mærke noget ved toppen af hovedet, så bare forestil dig en krone af lys i regnbuens farver. Og så siger du til toppen af dit hoved. Tak fordi du hjælper mig med at modtage lyset, selv når jeg ikke beder dig om det. Tak. Og så forestiller du dig, at der kommer et hvidt lys hele vejen fra toppen af dit hoved og hele vejen ned igennem midten af din krop. Som hvidt lysende vand bevæger det sig ned gennem alle dine celler fra toppen af hovedet og hele vejen ned igennem alle dine chakra. Hele vejen ned under dit sæde og hele vejen ind til jordens indre. Se det ligesom et vandfald, der løb igennem dig og fylder dig op med lys. Tag nogle dybe åndedræt, hvor du ved alt det her lys fylde dig op. Mærk, hvordan det føles i kroppen, når du tillader at mærke lyset, der fylder dig op. Lad det sprede sig ud hele din fysiske krop.
og ud i alle dine energikroppe og fylde hele området uden om dig op med hvidt lys. Så tager du dine hænder sammen og bringer dem ned under din navle og lukker øjnene, holder øjnene lukket. Og så forestiller du dig, al din energi, alt det her lys, det trækker du ned til en lille kugle og placerer inde i området under din navle som en lille kugle af hvidt lys. Så lad alting samle sig og blive mindre og mindre hele vejen ned i din navle. Lad åndedrættet bare flyde af sig selv, og på hver udånding trækker du noget ned og placerer ned i din navle. Når du føler, at du har samlet al din energi og har trukket det ned til en lille kugle nede i navlen, så lægger du dig ned på ryggen i dit eget tempo. Og her kan du ligge og hvile. Bliv liggende på ryggen og lad kroppen hvile lige så længe du har lyst til. Hvis du falder i søvn, er det fint. Og når du føler dig klar til det, kommer du ud af meditationen. Og når du kommer ud, så tag tre dybe åndedræt, hvor du giver slip på oplevelsen og kommer tilbage til kroppen. Tak, fordi du valgte at lave den her meditation. Tak dig selv og send noget kærlighed til dig selv. Du er elsket. Jeg elsker dig. Fra mit hjerte til dit. Namaste.